Hej og velkommen til Cykel.dk. I denne video der vil vi vise, hvordan man afmonterer et kranksæt med firkantet aksel. Til det skal vi bruge en aftrækker, der passer til et kranksæt med firkantet aksel. Og eventuelt det værktøj, der skal bruges til den aftrækker. I det her tilfælde er det en 8mm brakonøgle og sådan en 15mm gaffelnøgle. Det første vi skal gøre er at fjerne den bolt, der sidder for enden og holder kranksættet fast her. Med bolden ud, så tager jeg vores kranksætaftrækker. Vi sørger for, at den yderste ring her, den er skruet helt op, så den kan få fat i så meget gevind som overhovedet muligt. Ind og fange gevindet. Tjekker lige, at det hele sidder som det skal. Spænder vi den inderste del forsigtigt fast. Sætter vores nøgle på den yderste del. Sådan her. Og så skruer vi den ellers ind her. Det der så sker, det er at den yderste del, den holder fast i selve pedalarmen. Den inderste del herinde, der kan ind og skubbe på akslen. Nu er den ved at være inde og ramme akslen, så tager jeg simpelthen selve pedalarmen af. Sådan der. Og den er af.